velkommen til den her video. Og i dag der skal vi lege skole. Og jeg er eleven. Jeg er også eleven. Og jeg er lærer. Kan jeg være den frække elev? Og du kan lige læse tingene op, de kommer også Okay, til at stå på skærmen. vi starter med at have 2 billedkunsttimer. Så har vi timer, så har vi 2 matematiktimer, så har vi frokost, og så har vi madkundskab. I 2 timer. Ja. Og vi går rigtig i 4, men vi synes bare, det er sjovt at have madkundskab. Ja, så derfor skal vi gøre lige 5. Vi vil i hvert fald godt B. prøve Ja, at lege. de vil gerne så, prøve det. ja. Så derfor går vi lige 5. Fordi der har vi madkundskab. Okay, så vi starter med at... Jeg starter med at spørge om, hvilken ugedag det er, og så spørger jeg om, hvilken dato det er og måned. Vi har lige sådan nogle her ting, sådan en kasse med nogle Ja. forskellige ting, vi skal bruge. Okay, så hvilken ugedag er det i dag? Hvad var det i går? Det var det tirsdag. Emily? Tirsdag? Ja. Jeg troede, det var dato. Det var mit hint. Jeg tror altid. Hvilken dato er det i dag? Det ved jeg ikke. Hov, Manu? det ved jeg ikke. Er der ingen, der ved det? Nej. Altså, der er en, der har fødselsdag i dag. Nova! Ej, Novas dato. væk. En for... Okay, det er den 3. i 9. Hvad? Hvordan Okay. Fordi hun åbenbart kender alles fødselsdage. Det er hun rigtig god til at huske. Kender du Tierne. min? Min er meget speciel. Emily har den 24. december. Manu har den 10. oktober. Okay, hvilken måned er det i dag? Måned? August. Ej, er du helt væk? Hvornår er Det er et det? eller andet med A. Det er september, som Emily sagde. Oh my god. I er sådan helt væk i dag. Ej, hvor sindssygt. Jeg er sindssygt. Hvis du havde lavet mig tænke, kunne jeg nok godt finde ud af det. Yes. Okay, nu har vi billedkunst og billed... Okay, og billedkunst er sådan en kreativ ting, man laver. Ja, hvad skal vi så lave? I skal tegne. Vi skal tegne. Ja. Og ikke... Okay, så I må ikke tegne sådan nogle... Jeg er dumme sulten, ting. lærer. Er det mig? Der ringer. Hvem er det? Åh, Emily, du har ikke sat på lydløs. Den skal jo ind i Det er skabet. Alfred. Ej, jeg vil høre. Hej. Jeg slukker lige det. Okay, der var også lige en, der ringede, men nu... Ja. Vi leger bare videre nu. Okay, vi har billedkunst, og I skal tegne, så nu finder jeg lige nogle papir her. Jeg vil finde nogle. Hvad? Okay. I får sådan nogle 2 hvide papirer. Ja. Okay, og I kan lige starte med at tegne op med blyant, og jeg har viskelapper. Og så får I lige nogle tusser imens. De får 4 tusser. Ej. Hvad skal vi tegne? Hvad skal vi tegne? Så får de nogle blyanter. Skal vi tegne marsviner? Eller Og de får også lige de her tusser. hvad skal vi tegne? Hvad skal vi tegne? Det stemmer I selv. I mean... Okay. Ej, hallo. Hej Line. Ja, eller yes. Okay, ja, det har jeg. Okay. Det var mig Så nok. I... Mens at de lige... Så er faktisk mig nok. Imens de lige tegner, så ved jeg ikke, hvad jeg skal læse. Så imens så skriver jeg lige noget. Fordi vi har jo matematik i næste time. Så derfor skal de have nogle regnestykker. Det skriver jeg ned. Okay, så vi slukker den lige hurtigt, men vi kommer tilbage, til når at vi har vise dem, når de har fået tegnet det. Så ja, jeg skal lige gøre med mine fingre. Så nu er vi færdige med deres tegninger, så nu vil vi lige vise dem. Ja, vi er ikke helt færdige. Vi er ikke helt færdige. Men det vil tegne videre. Jeg skulle tegne regn. Okay, vi starter med Emilie. Okay, ja. Den blev Den lidt er grim. meget flot. Ja, den. Det er sådan en regnbue, og hun er ikke lige helt færdig, men det er meget flot. Den er mørk her lys. Okay, så er det med lystegning. Og den er ikke færdig. Det er sådan på en måde navneskilt, fordi det sådan kan stå, og så bare Malou. Ja. Sådan lidt dobbeltdag.
Men nu vil vi spise noget timao, så vi kan se her. Der er noget timao til Malou. Og til Emily. Yay! Malou. Lækkert. Jeg tager min brød. Oh my god. Er der nogen, der vil bruge de her tusser, når de skal tage videre? Ja. Nu vil jeg smage den her. Ting. Ej, men du det til sidst. Men husk, I skal ikke spise alt. Vi skal Ej, jeg vil faktisk til spise timao. en gulerod. Ja. Eller til madpakke hedder det. Jeg spiser alle med vinduer. Det er meget godt til mad. Og når de lige har fået spist, de får 5 minutter nu. Og så skal de gå ud til pause. Vent. Emily? I pausen kan man så nå at tegne sin tegning færdig? Ja, man må gerne begynde at tegne færdig. Okay. Må man godt sidde inde og tegne imens? Imens vi er 10 på. Ja, det må I gerne. Det er en god lærer. Så ja. Den er god. Nu får de lige spist, og så tegner de videre, og så vender vi tilbage, når vi er nået til matematik. Yes. Så nu har de haft pause. Så nu har jeg lavet nogle regnestykker til dem. Ja. Og der er level 1, level 2, level 3 og level 4. Det er det med lus. Okay. Og det er det. Har vi det samme regnestykker? Ja, men I må ikke kigge på hinanden. Okay. Godt. Så. Og når det er færdigt, så er det sådan, at svarene ned her. Det er meget godt. Så nu vender vi lige tilbage, når de er blevet færdige med deres regnestykker. Så vi har fået regnet dem ud, så I så måske lige regne dem. Og så Og så bliver der noget rigtigt. Så vi vender lige tilbage, når hun har regnet det ud. hej. Så når jeg har regnet det ud, de havde alle sammen rigtigt begge. Så nu har de timao. Nej, de har madpakke. Og så går de ud til frimiddag, og så vil vi vende tilbage, når vi har madkundskab. Godt. Nu er de spist. Hvad laver han? Og de er også gået ud til 12-pause. Så nu, har vi håndværk sejren for madkundskab. Vi kan desværre ikke lige være ude i køkkenet, men det er også fint. Så nu har de fået sådan et papir her. Og så er det en blyant, og de har lidt. Så de skal lave, altså vi skal tænke på, at det er sådan træ. Så skal de tegne noget her, som de selv ligesom på en måde kan save ud af træet. Okay. Så Okay. vi vender lige tilbage, når de har fået tegnet det. Ja. Så nu er de færdige. Eller de mangler lige det helt sidste, men altså. Det er fint. Ja. Jeg har lavet en fisk. Jeg ved ikke, hvad Emily har lavet. Det har jeg også. Okay. Jeg har begge to lavet fisk, fordi det er også meget nemt selv. Fordi vi har jo også håndværk i sejren i den rigtige skole, hvor Malou for eksempel har lavet. Ja, jeg så også efter det. Jeg kunne ikke lige finde Den her. Shit! Den her fisk. Og den har jo helt selv skåret ud, og så malet i sådan en syg farve. Det var bare lidt tavligt. Ja, okay. Så tag den lige op. Så de her to tegninger har de lavet begge to en fisk, fordi det er også meget nemt at save ud. Men de nåede selvfølgelig ikke at blive helt færdige, men den her skal de lave lidt tykkere, fordi så vil det knække. Men det var faktisk, nu har de jo, ja, det var faktisk alt for den her video. Så nu vil jeg husk at give den et Kæmpe stort like og subscribe. Og vent. Og vent. Husk nu også at abonnere. Ja, Det er rigtig godt. det elsker vi, når I gør det. Er det? Ja. Nå. Ja, men det er det ikke meget. Vi elsker det, når I subscriber og abonnerer det hele og liker, og det elsker vi bare. Men det var sådan alt for den her video, så hej hej! Hej!